hjemme? Nej, fordi vi fik den jo ikke her. De havde den på svensk tv, men vi fik den ikke. Nu har vi så filmen til gengæld, som vi kan vise her i aften. Lever den op til tv-serien? Ja, det synes jeg bestemt, den gør. Den tager ideen op igen og gør den på mange måder lidt anderledes, men også mere spændende og måske mere tidssvarende, hvor serien er sådan typisk 60'er og lidt nostalgisk i dag, så passer filmen perfekt til i dag, også fordi især i romancen mellem herre og fru Adams, som udvikler sig nogle steder nærmest til noget sådan lidt SM-fetish-agtigt, men på sådan utrolig charmerende og uskyldig og smuk måde. Man kan nærmest virkelig mærke, at de elsker hinanden og død og ulykke. Ja, samtidig på en gang. Ja, netop. Okay, du skal tak, fordi du kom, Jørgen Stølund, og jeg er så sygt, Hylund. Ha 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 ha.